Hvad hedder du? Jeg hedder Henriette. Og hvad er din rolle i Red Barnet Ungdom? Jeg sidder i bestyrelsen i Red Barnet Ungdom og stiller faktisk også op igen til bestyrelsen her, når vi har kongres. Det der kongres, kan du ikke lige sådan fortælle lidt om, hvad det egentlig er? Jo da. Kongressen er, sådan, hvis jeg skal være lidt formel til at starte med, det er sådan Red Barnet Ungdoms øverste besluttende myndighed. Det kan godt lyde måske lidt tørt og kedeligt, men det dækker egentlig over. Det betyder, at det er her, der bliver truffet de helt overordnede beslutninger for Red Barnet Ungdom. Og altså, hvad er det så for nogle mennesker, der gør det her, kunne man måske spørge. Det er faktisk alle, der har været medlemmer i organisationen mindst en måned. De har stemmeret, så de kan simpelthen komme og være med til at drøfte, hvad Red Barnet Ungdom skal fremover, hvad vi kan gøre bedre, og komme og være med til at stemme, simpelthen, fordi det er et demokratisk valg. Og når man er frivillig i Red Barnet Ungdom, hvad får man sådan ud af at komme på kongressen, synes du? Altså, der er faktisk flere ting, jeg må måske sige. Der er sådan 3 ting. Eller sådan, dels så er det en mulighed for at møde en masse andre frivillige. Så det er sådan et socialt element, hvor det bare handler om at blive inspireret. Og så er der en anden ting, som går måske mere på sådan at blive klogere. Du kan simpelthen få lidt større overblik. Det er i hvert fald noget, jeg hører flere gange, at det er lidt svært at gennemskue, hvordan tingene hænger sammen. Men det kan du komme på kongressen og få lidt bedre forståelse for, og simpelthen stille alle dine spørgsmål og få svar. Den sidste ting går mere på det her, altså at være i dialog med alle de andre frivillige, at være i dialog med bestyrelsen, som jo er ledelse for organisationen mellem kongresserne. Få stillet de spørgsmål og få påvirket de beslutninger, som skal gælde for Red Barnet Ungdom fremadrettet. Det har du simpelthen alle sammen mulighed for at være en del af på kongressen her i november. Okay, tak skal du have.